Hej og velkommen til Bogfestivalen. Vi er hos forlaget Lykkedal, hvor du, Susanne, arbejder. Og vi skal snakke om din bog, som er her, Nedstigning. Det er din 5. bog, så vidt jeg husker. Ja. Vil du fortælle lidt om, hvad handler den bog egentlig om? Jamen, den handler om 60 år frem i tiden i Danmark. Danmark er i krise, for vi har mistet en stor del af vores landjord på grund af undersøiske vulkanudbrud. Og det handler simpelthen om, hvordan danskerne prøver at løse den her krise ved at have bygget den første undervandsby i Danmark. En undervandsby? Ja. Hvordan? Prøv at fortælle, hvordan gør man det? Ja, men det er simpelthen en stor kuppel, der er bygget under vandet. Og den ligger ud for Anholt, som normalt har i dag nogle steder kun 20 meter vand. Men på grund af de her vulkanudbrud, der er jo simpelthen kommet revner i undergrunden, som der forekommer nogle steder. Og der er altså kommet en revne på cirka 2 kilometer. Så der er plads til at bygge, og det er sådan, at vi prøver på at komme ud af krisen. Hvor mange mennesker bor der egentlig i den by? Jamen, der skal bo omkring 2500, og meningen er, at det skal blive større og større. Fordi det her, det er jo udviklingen, der sker, det er redningen på krisen. Og vi følger Sam McKay, som er en professor fra Miami, og han ejer Korallernes Videnscenter. Og han rejser så efter en tragisk ulykke, hvor han er blevet meget deprimeret, så får han så nyt om denne her undervandsby. Og så rejser han så til Danmark, og vi følger ham og hans rejse. Og vi følger hans nye liv i denne her by under vandet, havets perle. Og så er det, der begynder at ske mystiske ting og sager. Kan du løfte lidt af sløret for, hvad det er for nogle mystiske ting, der sker? Ja, altså der sker det, at han fornemmer, at der er noget galt i denne her by. Han fornemmer, at der er noget galt med menneskerne. Borgmesteren, han virker til at være rimelig korrupt, og det udarter sig til at være en krig mellem at kunne bo i havet og ligesom at menneskerne ligesom indtager pladsen i havet, hvad så med alt det andet, der er. Og det er jo en fantasy-roman, og som forsiden nok afslører, så er der et havfolk involveret. Fantasy, hvad er det egentlig for en genre? Jeg ved, at du også siger, at det er en science fiction bog. Ja, det er det også. Det er fordi, at det er 60 år frem i tiden, og så er det jo science fiction. Den her, jeg arbejder med, det er det, der hedder low fantasy. Det er der, hvor du egentlig starter i den virkelige verden, og så sker der et eller andet mystisk, som ikke rigtig kan ske. Der, hvor det hedder high fantasy, der er du direkte i den magiske verden med det samme. Altså fantasy, det er jo der, det har været dejligt at arbejde med, fordi det er der, hvor at forfatteren simpelthen kan få afløb for hele sin frie fantasi, og ikke er bundet af, at det skal være realistisk og faktisk skal være på plads. Så, hvor er fantasy-elementerne i din bog? Altså, hvor er det mystiske? Ja, det er jo nok det her med denne her undervandsby for det første. Og så alligevel er det ikke helt fantasy alligevel, fordi jeg har jo måske en hel by er lidt fantasy, men faktisk så har jeg jo søgt på nettet om de her ting, og jeg har været inspireret af, at der er hoteller, du kan lege værelser lige nu under vandet. Ja. Og det synes jeg var spændende. Hvordan det så udvikler sig til en hel by, det ved jeg ikke lige helt. Men det er også noget, har du fortalt mig, at du er sådan lidt inspireret af den forskning, som pågår nu. Og du bruger nogle af de elementer, der er, altså de opfindelser, som er nu, og hvordan man bruger dem mange år ud i fremtiden. Kan det være lidt konkret om, hvad er det for nogle opfindelser, vi snakker om her? Ja, for eksempel så har da jeg undersøgt med de her, hvad kan jeg bruge i denne her by, som er lidt klimavenligt? Så ved jeg, der i dag bliver forsket i Japan, tror jeg det er, med de lysende træer. Egentlig stødte jeg på det, fordi at det er lysende træer? Lysende træer. Hvad er det? Jamen det er simpelthen træer, hvor du tilsætter et enzym, så bladene lyser. Og det er helt almindelige træer ude på gaden. Du kan måske i fremtiden bruge som gadelamper. Det er ret spændende. Wow! Ja, det er, og man tænker, hvor langt er de nået nu?
De kan godt få træerne til at lyse, men de kan ikke få det til at holde. Og du kan se det ude fra rummet af, der kan du faktisk se, når træerne udskiller de her fotosyntese. Ja, og hvad hedder det? Og det var jo egentlig, fordi jeg søgte på koralrev, at jeg stødte på de her forskellige ting, som man kunne se ude fra rummet af. Så vi kan ikke se det nu, men måske vi kan se det i fremtiden. Men bruger du den mulighed i bogen med de lysende træer, eller hvad bruger du konkret? Ja, den bruger jeg i bogen. Og jeg bruger også meget med deres transportmidler, at det selvfølgelig er noget klimavenligt i fremtiden. Jeg har noget, der hedder Link, som er en sammenkædning, og det er asfalt og hjul. Altså det, at de er sat sammen for energi til at flyde og kan drive en fremdrift for de her biler. Som forfatter, hvis vi lige går ind på det, du er simpelthen nødt til at have en super god fantasi, ikke? Men der må også ligge rigtig meget research bagved. Ja, men så alligevel så fik jeg jo så at vide, at med fantasy, nej, du har researchet alt for meget, vi skal simpelthen noget fra, fordi det var for fakta. Altså, jeg havde lavet for meget research på en eller anden måde, men i det store hele, så er det her jo kommet fra min barndomsferie til Anholt, fordi det hele er sat i gang af en overskrift, jeg så på et støtteopslag, hvor der stod Red Anholts kyst. Og det fik mig simpelthen til at tænke på, hvad nu, hvis alle vores kyster hopper ind af og forsvinder? Hvad nu, hvis vi mister en stor del af vores land? Og så kom der det der også her i sommer, jordskælvet over Thy, som faktisk altså er virkelig det. Så altså, har du forskellige ting, der i virkeligheden sker i virkelighedens verden, og så laver du din fortælling ud over det, og så ud i fremtiden. Ja. Sådan jeg skal forstå mig. Ja, det kan jeg også. Ja. Du har jo også, skrevet nogle andre bøger jo, som slet ikke er i den her genre, men der kan du egentlig godt lide ved fantasy-genren. Jamen det er det her med, at du kan selv bestemme lige nøjagtigt, hvad du skal skrive. Du skal ikke tage hensyn til, om noget er realistisk. Ja, det kan jeg godt lide. Men jeg kan godt lide forskellige ting, som du nævner. Så har jeg skrevet også Pige på mission, som var baseret på de danske veteraners fortællinger til mig. Ja. Det er fiktion, men der har jeg jo selvfølgelig taget alle de her virkelige fortællinger og proppet ind i min historie. Så jeg elsker begge dele. Ja, du har skrevet 5 bøger i alt. Kan du lige nævne de andre også? Ja, der var Pige på mission, så er der Kys og Kaos, en ungdomsbog, der kom her i 2020. Den har lige så du har faktisk udgivet 2 bøger jo? Ja. Wow! Ja. Du har travlt. Ja, men det er sådan en hyggelig ungdomsbog for de 10-14-årige, som også kan købes som klassesæt til skolerne. Den er blevet godkendt af børne- og undervisningsministeriet. Ja. Det er jeg meget glad for. Ja, og så er der et par bøger mere. Ja, så er der Mærket af psykopat spil. Det var faktisk min debutroman, som er en biografisk fortælling om et år i mit eget liv. Ja. Så den har jeg også været ude og holde foredrag om, og jeg får stadig henvendelser på den bog, selvom det er 4 år siden. Ja. Jeg får en gang om måneden, så er der nogen, der skriver om. Ja. Det er meget skægt. Jeg er stadig arrangeret til foredrag på den bog også. Ja. Så, ja. Det er jo skønt som forfatter, at man får lov til at komme ud og snakke om sine bøger, ikke? Jo. Ja, det kan du godt lide. Ja. Og så er der novellesamlingen, som jeg har skrevet med Birte og Knud. Birte Johansson og Knud Damgaard. Og det var lidt af et projekt, vi startede op, og vi endte med, og vi var 8 mennesker til at starte med, vi endte med at være 3, så vi skrev. Og det er simpelthen noveller, der handler om personlig udvikling, hverdagshistorier, alt fra kærlighed til sorg. Så det er jo meget forskellige genrer, du beskæftiger dig med, altså ungdomsbog, science fiction, personlige oplevelser. Hvor får du al den der inspiration fra? Altså, hvorfor skriver du egentlig? Ja, det gør jeg nok, fordi at jeg tænker meget, når jeg ser på mennesker, og jeg kan ikke lade være med at tænke nok, hvis jeg ser en bestemt karakter eller personlighed, så tænker jeg, det kunne være skægt, hvis den person oplevede det. Altså, jeg kan godt lide at skrive. Jeg skriver faktisk hver dag, i hvert fald 3 timer, tror jeg.
Ja, og så det her med, det er lidt alsidigt, det er fordi, jeg godt lide nogle nye projekter. Altså, jeg synes, der er mange ting, der er spændende. Jeg kan godt lide at blive undervist, jeg kan godt lide selv at sidde og finde ud af tingene. Hvad er det næste bogprojekt? Jamen, det næste, det er så endnu en ny genre, det er en krimi. Nå, Ja. Okay. Er der nogen, der skal slås ihjel, eller hvad? Ja, der er i hvert fald nogle, det er et mysterium, hvor der er nogle forsvundne mennesker i den her bog, som de skal prøve at finde ud af, hvor der er blevet af. Så ja, der er mor med i bogen. Hvornår tror du, det udkommer? Jeg håber, den udkommer til næste år. Okay. Ja. Jeg synes lige, vi skal vende tilbage til nedstigningen her. Jeg tænker på, hvorfor skal vi læse din bog? Jamen, det skal vi, fordi den sætter en masse tanker i gang om hvad er det, vi gør lige nu. Er det godt nok, det vi gør? For eksempel for klimaet kan vi nå at stoppe det her dødstog, der er sat i gang med CO2. Og hvad om 60 år? Altså, det er jo de børn, der bliver født nu. Altså, de 60 år på det her tidspunkt, den her bog, den foregår. Og så i det hele taget, så er det jo bare der at læse noget om havfruer. Havfruer? Havfruer. Myten om havfruer, der er nogle havfruer med. Ja, det er der. Men det der med, at du skal forestille dig Danmark om 60 år, er det ikke skide svært for at sige det rent ud? Jeg startede faktisk med at tænke på, hvordan så Danmark ud for 60 år siden. Fordi hvor realistisk er det så? Hvor langt er vi nået? Ja. Flyver vi rundt i en eller anden rumraket, der bor på Mars? Det tror jeg faktisk ikke, vi gør om 60 år. Så jeg bliver nødt til sådan ligesom at sætte sådan en, ja, hvor var vi for 60 år siden, hvor vi nu? Hvor langt er vi om 60 år? Og det er det, jeg prøver at arbejde ud fra. Ja. Jeg tænkte på de der karakterer, du har i bogen. Hvordan udvikler du dem? Altså nu har du så en mand fra USA. Hvad er det for nogle karakteristika, du tager med? Fordi amerikanere er jo meget anderledes end danskere. Ja. Jamen det besluttede jeg mig fra starten, at det skulle være en amerikaner. Og det har jeg også prøvet, og jeg håber i hvert fald, at man kan læse, at det ikke er en dansker. Der har for eksempel været noget med sprog, jeg havde lidt svært med, fordi hvordan skal de lige tale sammen i en bog? Hvordan skriver man det, når den ene kommer? Altså jeg skriver jo på dansk, men hvordan skriver man det, når det er amerikanere, der taler? Hvordan løser du det? Jamen jeg skriver jo på dansk, og så har jeg jo sådan måttet arbejde med, at han for eksempel, der er noget, han ikke forstår, eller jeg har udviklet et sprog, for eksempel, så i fremtiden, du kan se, hvordan vi taler nu, der er masser af engelske ord ind i det danske sprog, og jeg har simpelthen lavet sådan, at i 2080, der taler vi, eller kan vi alle sammen tale verdenssproget, og det er... Så du har simpelthen udviklet et verdenssprog? Ja, altså der er det engelske, amerikanske sprog, det er blevet til verdenssprog, det kan alle tale. Så på den måde, så kan de godt forstå hinanden. Okay, ja, spændende. Ja. Så det bliver man simpelthen også nødt til at tænke over som forfatter. Altså det er en af de teknikaliteter, hvordan løser man det problem, at folk snakker sammen, ikke? Jo. Der er en anden ting, jeg tænker på, det er det der med dialog. Altså dialog, det kan være meget svært at skrive. Hvordan får du noget dialog, som folk rent faktisk siger? Jamen, jeg ved godt, der er nogen, der har rigtig svært ved at skrive dialoger, og de er meget beskrivende, som jeg har den lige omvendt. Okay. Jeg kan faktisk godt lide at se den her samtale for mig i historien. Hvad sker der nu? Og at så er det noget, de taler sammen. Så lige det har ikke været noget problem. Nej, altså, men der er nogle forfattere, der gør det, de simpelthen læser dialogen højt, altså for sig selv for at høre, om er det her talesprog, eller er det skriftsprog. Ja. Det har du ikke gjort. Så nogle gange læser jeg også højt. Men lige i dialogen, der må det jo godt være talesprog. Ja. Og der synes jeg faktisk, det er forkert, hvis det bliver for skriftsprog. Ja. Altså, det lyder mærkeligt. Det skal lyde naturligt, når man taler. Ja. Jeg tænker også på, når du begynder at skrive en bog, har du så sådan en masterplan, eller en synopsis, eller noget i den retning? Ja, det har jeg. Jeg laver faktisk en synopsis, og jeg starter også med, at uanset hvor mange kapitler den ender på, så starter jeg altid med at lave 12 kapitler, 12 forskellige dokumenter simpelthen. Og så, jeg ved nogenlunde altid, hvad den skal slutte med, og jeg ved altid, hvad den skal starte med. Jeg ved også, hvor der skal være en krise eller et eller andet, og så er det jo bare, hvad skal der ske i resten af historien.
Så du har sådan set en plan. Det har jeg. Ja, og vil du sige, nu kan der være, der sidder nogen derude, der gerne vil skrive bøger. Er det vigtigt at have en plan? Eller hvad? Ja, det vil jeg synes, det er. Ja. Altså, der er jo nogen, der kan sætte sig ned og så bare starte kronologisk, og så skrive derudad. Og der vil jeg sige, det kan godt være, at de får et problem, fordi når de er færdige med at skrive kapitel 12, jamen, så er de slet ikke der, hvor de startede. Nej. Altså, for de udvikler sig også undervejs. Så jeg vil sige, det er altså meget godt at have en rettesnor, så du holder den røde tråd. Det har i hvert fald hjulpet dig i dit forfatterskab. Har du gjort det med alle bøgerne? Lavet en synopsis? Ja, det har jeg. Ja. Det er super. Ja. det er i hvert fald noget, vi kan opfordre til, at man laver en synopsis. Ja. Jeg vil da gerne vide, hvordan Susanne startede. Ja, vi har faktisk et spørgsmål til Birte, som gerne vil vide, hvordan har du startet dit forfatterskab? Jamen, jeg havde skrevet et manuskript på denne her mærket af psykopatisk spil, og den lå så i skuffen i mange år, og da jeg så pillede den frem igen, så var det virkelig en forfærdelig bog. Den var virkelig skrevet dårligt, eller det var virkelig dårligt skrevet. Jeg skrev den i 2008, tror jeg det var. Ja. Og så var det, jeg tænkte, jeg blev nødt til at starte på en forfatterskole. Så jeg tog alle kurserne inde på forfatterskole.dk, og det var super godt at gå i skole på den måde, når man har børn. Det var jo en netskole, du har en hel klasse, du er sammen med. Det eneste, du manglede, det var de her ansigter på. Ja. Og så skete der det, at bagefter så slettede jeg hele manuskriptet, og jeg havde bare taget nogle stikord. Ja, det tog mig. Det var ikke angstprovokerende. Jeg tog bare nogle stikord, og jeg tænkte mig nu. Og så startede jeg forfra, og så skrev jeg noget. Og så bagefter så fik jeg faktisk hyret mine lærer inde på forfatterskolen til at være coach på det her manuskript. Okay. Så det blev redigeret sammen her. Men har du haft en bogredaktør noget, eller det på alle dine bøger, eller hvordan? Ja, det har jeg. Ja, det har ikke været de samme hver gang. Nej. Men hvad gør en bogredaktør for det? Jamen, det er for eksempel en, der læser det og siger, det der lyder kedeligt, jeg synes bare, du skal slette hele det kapitel. Okay, hvordan har du det så? Jamen, så må jeg tage mig lidt sammen og skrive noget om, eller slette et kapitel. Men det er det der med kill your darlings, altså, det er lidt svært. Jo, det er super svært, fordi har du fået en yndlingssætning, eller et eller andet, du ikke selv synes, nej, var det godt, så kan det godt være, at det ikke er særlig godt. Så det er kun dig selv, der synes det. Ja, og så kan en redaktør lige pege det ud og sige, ej, nu har du nævnt det der 5 gange, der må kun stå 1. Ja, men det der med at skulle slette et helt kapitel, det er vel også rimelig vanskeligt, kan jeg forestille mig. Ja, men det er sket. Det jeg tænker på også, det er det der med angsten på det hvide papir. Ja, nu er det så en computerskærm, kan man sige. Ikke? Ja. Oplever du den indimellem? Altså du sætter dig ned, og der sker ikke en fløjtende fisk. Ja, det kan jeg godt, men så er det jo, at man skal have flere ting at skrive på. Fordi så kan det få lov at ligge, og få lov at ligge der og skamme sig, indtil man har lyst til at skrive på det igen, og indtil at det flyder. Så det er et af dine tricks, der er simpelthen at gå i gang med flere ting på en gang. Ja, jeg skriver kun på det, jeg har lyst til, når jeg stopper om morgenen. Ja. Jeg tænkte lige på noget helt andet, som du nævnte, Susanne. Det var det der med miljø. Jeg kan fornemme, at klima betyder noget for dig. Er det også en af årsagen til, at du skriver den bog her, fordi du gerne har nogle ting, du gerne vil gøre opmærksom på? Nu må vi altså tænke klima ind, eller hvordan? Jeg tænker i hvert fald, at jeg har et stort hjerte, der banker for dyrene. Og det håber jeg også, man kan mærke i bogen, at jeg kan godt lide naturen. Den betyder rigtig meget for mig, og jeg håber virkelig, at vi alle sammen vil passe på den i fremtiden. Hvad tror du, der sker? Altså, tror du, at havene stiger, eller det bliver enormt varmt, eller er det noget, du frygter? Ja, jeg frygter at se dokumentarfilm, hvor man kan se, at al isen forsvinder, og havene stiger. Det bryder mig simpelthen ikke om. Ja, og jeg kan godt lide, at alle de kendte mennesker, og alt det, der virkelig propper milliarder af penge i det her med Red Jorden, altså projekter. Ja.
Jeg ved ikke, om jeg som lille menneske kan gøre særlig meget, men jeg kan i hvert fald starte med at udgive en bog. Du har skrevet en bog, som jo gør opmærksom på alle de problemer, som vi står overfor. Kan jeg næsten fornemme, at bogen er ligesom også et bidrag til den samfundsdebat. Ja. Ser du den også sådan? Altså egentlig ser jeg den skulle helst være en underholdende bog om altså et godt fantasy-univers med havfruer. Og så handler den jo om sorg, den handler om depression, den handler om kærlighed, den handler også om, hvor korrupte menneskerne kan være, når der er penge på bordet, og hvor meget magt de bare misbruger, simpelthen ligegyldigt om... Den ligner faktisk virkelighedens verden. Det ligner virkelighedens verden. Selvom det foregår mange år i fremtiden. Ja. Jeg kan forstå, at du er ved at skrive en krimi. Og den udkommer i gang måske til næste år. Kan du løfte en lille smule af sløret for, hvad den kommer til at handle om? Ja, jamen den handler om identitetstyveri. Okay. Den handler om en fætter og en kusine, der begge to arbejder i politiet. Okay. Og den ene er hundefører, og den anden er kriminalassistent. Og hvad sker der så? Ja, hvad sker der så? Den ene bliver ringet op, at der er noget galt. Der har været en trafikulykke, og lægen har fundet ud af, at den datter, der ligger i sengen på 25 år, og nu er i koma, hun ikke kan være den datter, som moren og faren kører rundt med i bilen. Og hun kører rundt med sygesikring og kørekort og helt balladen på navnet på hende her datteren. Så det lyder lidt som om, det igen er et af de der emner, som er oppe i tiden, som du tager op i den næste bog. Ja, det kan jeg jo faktisk godt være, uden jeg egentlig har tænkt over det. Så ja. Ja, okay. Ja. Spændende. Det glæder vi os til. Susanne, er der mere, du gerne vil af med nu? Eller fortælle om din bog? Eller... Nej, jeg håber, at den bliver taget godt imod derude i det danske land, og det ikke er så farligt at læse fantasy. Det har været rigtig, rigtig sjovt at arbejde med, og det er ikke den sidste fantasy, jeg skriver. Hvis man gerne vil købe en bog, hvor får man så fat i den henne? Jamen, den kan man bestille i alle boghandlerne, eller man kan købe den på nettet. Den ligger nede i Stenløse Boghandel, ved jeg. Og den kan også købes på Lykkedal Forlags hjemmeside. Er den egentlig som lydbog? Den er både som lydbog og e-bog. Okay. Så er der i hvert fald masser af muligheder for at få fat på den. Yes. Vi holder en lille pause nu, og så om lidt, så er det Thomas Wilhelm og hans bog Kulturen i karantæne. Og vi kommer tilbage lige om lidt. Hej!